Hvis du nogensinde er trådt ind ad døren i en kirke, i en moské, i et tempel, i en eller anden religiøs bygning, hvor er du så gået hen og har sat dig? Du har måske stået henne foran et lys. Du har måske stået og kigget på korset. Du har måske stillet skoene udenfor, inden du gik ind. Der kan være noget storslået ved at komme ind i en bygning, hvor der er blevet tænkt over, hvad for noget kunst, der skal hænge på væggene, eller hvad for noget kunst, der ikke skal hænge på væggene. Hvordan der dufter af røgelse, eller hvordan der står et alter eller et kors, en talerstol, enten i centrum, ude i siden. Der er mange forskellige steder, man kan komme ind i på den måde. I Lukas evangeliet, kapitel 4, der er der en beretning om, hvordan Jesus han træder ind i en synagoge. Det har du måske ikke prøvet. Men Jesus han træder ind i en synagoge, og som en rabbiner har det jo nok foregået på den måde, at han har sat sig ned. Sådan en beretning kommer der senere i Apostlenes Gerninger, hvordan Paulus og en af hans medfølgere sætter sig ned der, hvor rabbinerne plejer at sætte sig, og så bliver de inviteret til at læse. Der står her i Lukas evangeliet kapitel 4, at Jesus han kom også til Nazaret, hvor han var vokset op. På sabbaten gik han efter sædvane ind i synagogen, og han rejste sig op for at læse op. Man rakte ham profeten Esajas' bog. Hvis du ikke har et stort kendskab til Esajas, så er Esajas en af de helt store profeter i Det Gamle Testamente. Esajas, Gud er min frelse, betyder det. Det er ham, der giver den her vision for, hvordan det hele bliver til sidst. Sådan læser Vitne i hvert fald. Men for jøderne på det her tidspunkt, så var Esajas jo ham, der gav visionen om, hvordan det hele bliver godt til sidst, når Messias kommer. Det var en stor vision, det her. Og der står, at man rakte ham, profeten Esajas' bog, og han åbnede den og fandt det sted, hvor der står skrevet: Herrens ånd er over mig, fordi han har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe godt budskab til fattige, for at udråbe frigivelser for fanger og syn til blinde, for at sætte undertrykte i frihed, for at udråbe et nådeår fra Herren. Jeg tror ikke, der har været en eneste person i forsamlingen, som har været i tvivl om, hvad den her tekst den handlede om. Herrens ånd er over mig. Det var den person, som skulle være Messias. Så hvad kommer Jesus nu til at sige om den her tekst fra den gamle bogrulle, som Esajas han har skrevet? Hvad var det egentlig, han læste fra? Jo, hvis vi finder det i Esajas, så læste han fra kapitel 61. Kan vide, hvad han egentlig læste? Hvor begyndte han? Hvor stoppede han? Hvad var det for et afsnit? Lad os lige prøve at gå tilbage til kapitel 61 og finde det. I Esajas' bog, der står der nemlig sådan her: Gud Herrens ånd er over mig, fordi Herren har salvet mig. Kan du høre det, Jesus han stod og læste i synagogen på det tidspunkt? Han har sendt mig for at bringe godt budskab til fattige og lægedom til dem, hvis hjerte er knust, for at udråbe frigivelser for fanger og løsladelse for lænkede, for at udråbe et nådeår for Herren og en hævndag fra vor Gud. Vent. Det læste Jesus ikke. Han stansede. Han stansede efter for at udråbe et nådeår fra Herren. Prøv at se, hvad der følger efter. Og en hævndag fra vor Gud, for at trøste alle, der sørger, for at give Sion sørgende hovedpynt i stedet for aske, glædens olie i stedet for sørgedragt, og lovsang i stedet for svigtende mod. De skal kaldes retfærdighedens ege, plantet af Herren til hans herlighed. Men Jesus, han standser efter et nådeår fra Herren. På det her tidspunkt i Israel, hvor de er besat af romerne, hvor de længes efter at få deres frihed. Den har de jo fået flere gange efterhånden. Gud han har taget dem ud af Egypten. Så
har de været i eksil i Babylon, mange af dem, og Gud, han har taget dem tilbage fra det rige, der lå mod nord. Så har de selv vundet deres frihed i Makkabæertiden, men nu er de kommet under romerne, og de går og længes efter at få deres frihed igen. Og ikke nok med, de længes efter at få deres frihed, de går også og glæder sig til den dag, at romerne de bliver drevet ud i havet, og de får en på hovedet. De glæder sig til hævndagen fra vor Gud. Så når vi bare læser teksten i Lukas evangelie kapitel 4, og at Jesus han siger, at han er kommet for at udråbe et nådeår fra Herren, og du og jeg, vi sidder og siger, ja, det er godt nok fantastisk, og hvor jeg er glad for, at jeg har fået muligheden for at tage imod det. Kan jeg vide, hvad de har tænkt? Fordi han stansede jo. De vidste godt, hvad der kom bagefter. Men Jesus, han gør det, at han tager Esajas' vision, og så splitter han den i to. Den del, som vi læser om i kapitel 65, hvor der står, nu skaber jeg en ny himmel og en ny jord, det skulle ikke gå i opfyldelse endnu. Men det troede de jo, at det ville. Jesus, han standser ved et nådeår fra Herren. Og så står der i vers 20 og 21, så lukkede han bogen, gav den til tjeneren og satte sig, og alle i synagogen rettede spændt øjnene mod ham. Og det gør de, fordi når en rabbiner er færdig med at læse op af skriften, og han står op, når han skal til at forklare, hvad det er, det betyder, så sætter han sig ned. Det har jeg nogle gange tænkt på, det kunne være rart som prædikant i en menighed, at når man var færdig med at læse op af skriften, så kunne man få lov til at sætte sig ned, og så fortælle og forklare, i stedet for at man skal stå op under det hele og prædike. Men Jesus, han sætter sig ned, og han begynder at tale til dem, og så siger han, i dag er det skriftord, som lød i jeres ører, gået i opfyldelse. Hvad betyder det? Du læste jo ikke færdig, Jesus. Er der måske nogen, der sidder og tænker, hvad med hævndagen? Ja, jeg er glad for Guds nåde, men jeg længes efter hævnen, der skal komme over min nabo. Hvornår kan jeg forvente, at jeg får den? Alle gav de ham deres bifald. Ja, de tror nok stadig, at det handler om det hele, og undrede sig over de nådefulde ord, som udgik af hans mund. Og de spurgte, er det ikke Josefs søn? Han svarede dem, I vil sikkert bruge den talemåde mod mig. Læge, læg dig selv og sige, vi har hørt om alt det, der er sket i Kapernaum. Gør det samme her i din hjemby. Men han sagde, sandelig siger jeg, at ingen profeter han har kendt i sin hjemby. Og jeg siger jer, som sandt er, der var mange enker i Israel på Elias' tid, dengang himlen var lukket i 3 år og 6 måneder, så der blev stor hungersnød i landet, og Elias blev ikke sendt til nogen af dem. Nu begynder han at irettesætte dem. Men til en enke i Sarepta i Sidons land, det er der, han bliver sendt hen. Og Sidon, jamen det sted, det kender de godt. Det sted, det er stadig over på den anden side. Det er der hedningerne bor. Det er dem, de venter på, skal modtage Guds hævn. Så står der var mange spedalske i Israel på profeten Elisas tid, og ingen af dem blev renset, men det blev syreren Naaman. Hvordan kommer de til at reagere på det her? Jo, der står, at de blev ude af sig selv af raseri. De forstod godt, at det Jesus han sagde, det var, at Guds nåde gælder også for hedningerne. I går og venter på en hævndag fra vor Gud. Bare rolig, den skal nok komme. Men ikke endnu. I første omgang, så bliver historien altså forlænget lidt. Esajas' vision bliver delt i 2. Der var nemlig noget, der handlede om en tjener. Og så var der det, der handlede om, når jeg gør alting nyt. Der var det, der handlede om Guds nåde, og så var der det, der handlede om retfærdighed og om hævnen. Den kommer, men ikke endnu. Den nåde, som Gud han havde givet Israel i 490 år, siden de kom hjem fra Babylon, den skal nu ud til alle de andre nationer. Og det var de ikke interesserede i. Jeg håber aldrig, det vil være gældende for du og jeg. Nu har jeg taget imod Guds frelse og Guds nåde. Så nu
må han godt komme og gøre en ende på det hele, uanset hvad det betyder for min nabo, fordi min frelse, den er klaret. Nej, vi skal have nåden ud til dem alle sammen, så de også kan tage stilling og få mulighed for at tage imod den. De bliver stjernegale. Vers 28-30. Ude af sig selv af raseri, stod der, da de hørte det. Og de sprang op og jog ham ud af byen og drev ham hen til kanten af det bjerg, deres by var bygget på, for at styrte ham ned. Men han banede vej imellem dem og gik. Det var ikke Guds tid endnu. Det var ikke endnu, han skulle give sit liv som Guds lam. Men læg mærke til, at de mennesker, der gav ham deres bifald, der går ikke særlig lang tid, før at de er ude af sig selv af raseri, og de er klar til at slå ham ihjel. Så længe de var enige med det, de troede, han stod og sagde, så ville de gerne klappe af ham. Nej, hvis du har tænkt dig, at det vi altid har troet, det har vi måske misforstået. Nej, det vil vi overhovedet ikke høre på. Så kan du bare blive smidt af klippen. Nogle ting, de har ikke ændret sig. Hvad skriver den gamle profet? Esajas. Jo, han siger nemlig ikke bare, at der skal være en ny himmel og en ny jord. Der står i kapitel 42, se, min tjener. Jesus, han kommer nemlig i første omgang som tjener. Ikke som konge, men som tjener. Ham støtter jeg, står der, min udvalgte. I ham har jeg fundet velbehag. Kan du høre de ord, som bliver sagt om Jesus, da han går i dåben? Det her, det er min søn. I ham har jeg velbehag. Jeg lader min ånd komme over ham. Johannes, han så Helligånden komme ned i form af en due, og han skal bringe ret til folkene. Og så står der om ham, han skriger ikke, han råber ikke, han løfter ikke sin røst i gaderne. Det her er en stille og rolig mand. Det knækkede rør sønderbryder han ikke. Den osende væge slukker han ikke. Han fører retten til sejr. Han bliver ikke svag og knækkes ikke, til han har ført retten igennem på jorden. De fjerne øer venter på hans belæring. Der er altså noget, som Gud han har givet. Ja, noget. Der er nemlig Guds nåde, som han har givet til Israel længe, og som nu skal ud til alle de andre nationer. Og tak Gud for det, fordi det inkluderer dig og mig. Hvis ellers ikke, at du var en del af Israels folk tilbage i det første århundrede. Og de lever jo ikke mere. Det skal ud til alle de andre. Der står også i Esajas 50, vers 10, den blandt jer, der frygter Herren, skal adlyde hans tjener. Den, der vandrer i mørket og ikke ser lys, skal stole på Herrens navn og støtte sig til sin Gud. Hvem er det, der kommer og gør det her? Hvem var det, den gamle profet snakkede om? Jo, hvad er det, der sker på forklarelsens bjerg? Der står jo lige præcis det her. Mens han sagde det, kom der en sky og overskyggede dem, og de blev forfærdelige. Det er Lukas 9. Og da de kom ind i skyen, de kommer jo helt tæt på her, og der lød en røst fra skyen. Det er min udvalgte søn. Hør ham. Og det er det samme som at sige, adlyd ham. Gud han henviser til det, som han selv sagde ved profeten Esajas. Vi skal jo huske på, at når vi læser de gamle profeter, så læser vi jo ikke bare det, de har sagt, men det Gud har sagt til dem, som de skal sige til os. Og det går i opfyldelse her. Da røsten lød, var kun Jesus at se. Det var altså ham, de skulle høre. Det var Guds udvalgte søn. Disciplene tav stille med det, og de fortalte dengang ingen noget om det, de havde set. Men heldigvis gjorde de det senere. Jeg tror ikke, de vidste, hvad de skulle tro. Gud, han var jo i gang ved at rokke ved hele deres verdensbillede, deres skriftforståelse, deres opdragelse. Det hele var ved at ændre sig til, at de skulle forstå, at først og fremmest skulle menneskesønnen, Guds søn, Messias, ham som vi kalder Jesus, han skulle være tjener først og fremmest. De havde ikke set, hvad det var, der stod i Esajas 53, at det handlede om én person. Og desværre så bliver Esajas 53 til den dag i dag stadig ikke læst op i synagogerne. Det er et af de stærkeste beviser for mig om, at den Jesus, jeg tror på, som jeg håber, du også vil tro på,
at han er opfyldelsen af de her profetier. Prøv at se, hvad der står i kapitel 53 i Esajas. Se, min tjener. Igen, det er en tjener. Han får lykken med sig. Han knejser, han ophøjes og løftes højt. Så mange gyste over ham, så umenneskeligt usel så han ud. Så usel var hans skikkelse blandt mennesker. Han lyder ikke lige frem som en konge, ham her. Det er jo tankevækkende at tænke på, at hvis Jesus han gerne ville være blevet født som konge, så kunne han jo bare være blevet født ind i en romersk familie, og så kunne han have taget verden ved vagt og ved storm og med jern. Men det gjorde han ikke. Han blev født som et lille barn, og han vokser op, og han er usel at se på, og han bliver vores tjener. Sådan hensætter han mange folk i forundring. Over ham lukkes munden på konger. For det, de ikke har fået fortalt, ser de, og det, de ikke har hørt, indser de. Der er altså noget nyt i det her. Esajas' vision, den bliver splittet op. Der skulle komme en tjener, og han skulle dø, inden han kunne blive konge. Der står i vers 1-3 i kapitel 53, hvem troede på det, vi hørte? For hvem blev Herrens arm åbenbaret? Han skød op foran Herren som en spire, som et rodskud af den tørre jord. Det synger vi jo mange gange ved juletid, det her. En rose så jeg skyde, det er fra kapitel 9 og kapitel 11 i Esajas også. Hans skikkelse havde ingen skønhed. Vi så ham, men vi brød os ikke om synet. Foragtet og opgivet af mennesker, en lidelsernes mand, kendt med sygdom, en man skjuler ansigtet for foragtet, vi regnede ham ikke for noget. Nej, sådan har det vel alle dage været med tjenere. De gør noget for os, men vi regnede dem ikke for noget. Vi mener, vi er ophøjet over andre, over dem, over ham. Men det var vores sygdomme, han tog, står der. Det var vores lidelser, han bar. Vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud. Men han blev gennemboret for vores overtrædelser. Nu begynder det jo at blive tydeligt for mig, hvis du kender historierne i evangelierne. Det her, det er beskrivelsen, givet af Esajas mange hundrede år før. Han blev knust for vores synder. Han blev straffet for, at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Vi flakkede alle om, som får, vi vendte os hver sin vej, men Herren lå al vores skyld ramme ham. Læg mærke til, at det her er ikke en beskrivelse af, at verden kommer til sin ret, og alt bliver godt, og du har ingen problemer mere med det, han gør for dig. Han giver dig alt muligt på den indvendige side. Han tager vores skyld. Og det har vi brug for. Han blev plaget og mishandlet, men han åbnede ikke sin mund. Som et lam, der føres til slagtning, som et får, der er stumt, mens det klippes, åbnede han ikke sin mund. Han protesterede ikke. Han siger selv i Johannes evangeliet kapitel 10, hvordan at han giver sit liv for fårene. Han gjorde det frivilligt. Der står her i vers 10, stadig i Esajas 53. Det var Herrens vilje at knuse ham med sygdom. Når hans liv er bragt som skyldoffer, ser han afkommer for et langt liv. Det slutter altså ikke med korset. Der sker noget bagefter. Men Herrens vilje lykkes ved ham. Hvordan gør det det? Jo, efter hans lidelse ser han lys, står der. Han mættes ved sin indsigt. Min tjener bringer retfærdighed til de mange, og han bærer på deres synder, og det slutter i vers 12. Men han bar de mange synd og trådte i stedet for syndere. Han går jo igennem det her helvede, så du og jeg ikke skal. Han tager vores skyld og vores skam, og så giver han os tilgivelse. Men det var ikke det, de forventede. De forventede en konge. De forventede en som David. Og der er en gammel beretning med Davids barnebarn, da han bliver konge, kong Salomos søn Rehabeam. Salomo gik jo desværre ikke i sin fars fodspor, men Rehabeam, han gik i Salomos fodspor, og han ville være konge ved magt. Og der er en historie om i kongebøgerne, hvor der står om konge Rehabeam,
at han rådførte sig nu med de gamle, som havde stået i hans far Salomos tjeneste, mens han levede, og han spurgte, hvad råder I, at jeg skal svare dette folk? Og det er, fordi folket har spurgt ham, hvordan har du tænkt dig at være konge? De skal simpelthen gøre op med sig selv, om de har tænkt sig at vil følge ham som konge. Og der siger de her gamle rådgivere til ham, hvis du i dag vil tjene dette folk, skal du svare dem med venlige ord, så vil de altid tjene dig. Sagt med andre ord, konge, du skal tjene dem, så vil de tjene dig. Du kan ikke forlange deres tjeneste. Det er også derfor, at vi skal ikke fortælle andre mennesker, hvordan de skal opføre sig, for at Gud vil elske dem. For det første, så mener jeg, det er noget vrøvl. For det andet, så mener jeg ikke, at man kan motivere et andet menneske til at opføre sig anderledes, ved bare at sige til dem, at de skal opføre sig anderledes. Jeg er rimelig sikker på, at hvis jeg begyndte at gå ind i en eller anden talerække nu, hvor jeg begyndte at fortælle dig, hvordan du skulle leve, så vil du ikke nødvendigvis blive ved med at lytte særlig længe. Og det er fordi, det er ikke den måde, vi bliver motiveret på. Vi elsker, fordi han elskede os først. Vi bliver motiveret ved at høre mere om ham, der elsker os. Den her tjener. Men Rehoboam, han var ikke interesseret i at gøre det på den her måde. Han forkastede det råd, de gamle gav ham. Det der med at høre på de gamle, det har altid været lidt svært for folk. Og så rådførte han sammen med de unge, som var vokset op sammen med ham. Ja, fordi de var jo nok enige med ham. Det er altid nemt at rådføre sig med dem, som man mener. Det samme som, får man sjældent ret meget ud af. Og som stod i hans tjeneste. Og han forkaster det her råd. Det samme sker faktisk, da Jakob og Johannes, de kommer til Jesus. Og de vil gerne sidde ved hans højre og hans venstre side. De vil gerne have de ophøjede pladser. Og Jesus, han begynder at snakke om, ja, for det første så er de pladser allerede blevet givet ud, og det har min far bestemt. Men kan I drikke af det bæger, jeg har tænkt mig at drikke af? Kan I gå igennem det, jeg har tænkt mig at gå igennem? Og jeg kan vide, hvad deres mor, som bad om de her pladser til dem, hun har tænkt, da hun stod og kiggede på korset. Og så en røver hænge ved hans højre side, og en anden røver hænge ved hans venstre side, og Jesus der i midten. Hvad var det, jeg bad om for mine børn, at de måtte få pladserne ved hans højre og hans venstre side? Og var det det bæger, han snakkede om? Var det de lidelser, han tænkte på? De ønskede en ophøjelse. Og Jesus, han siger, det er ikke det, mit rige det handler om. Det handler ikke om, hvem der kan komme længst op i hierarkiet. Nej, svarer han dem. Sådan skal det ikke være blandt jer. De andre, de udøver magt over folket. Kongerne og fyrsterne. Sådan skal det ikke være blandt jer. Ja, men har Daniel ikke skrevet, at alle folk, stammer og tungemål tjente ham? Altså menneskesønnen, det er jo Daniels bog, kapitel 7. Jo, men først, så skulle der ske noget andet. Inden det hele bliver sat på plads. Inden han bliver konge, så skulle han være tjener og give sit liv. Det er derfor, Jesus han ender med at sige til dem, at menneskesønnen ikke er kommet for at lade sig tjene, men for at tjene og at give sit liv som løsesum for mange. Han har tænkt sig at gøre det her. Han har tænkt sig at hænge på korset, inden at han kan sætte det hele på plads. Frelse først, dom senere. Der står i Salmernes bog, kapitel 85, vers 9 og 10. Nu vil jeg høre, hvad Gud siger. Herren taler jo fred til sit folk, til sine fromme. De må ikke vende sig til dårskab. Hans frelse er dem nær, der frygter ham, og herligheden skal bo i vort land. Troskab og sandhed mødes. Retfærdighed og fred kysser hinanden. Sandhed spiger frem af jorden. Retfærdighed ser ned fra himlen. Som Peter han siger, så taler Helligånden jo ved Davids mund. Den formulering, han bruger i Apostlenes Gerninger kapitel 1. Og den beskrivelse, vi har i Salmernes bog her, tror jeg også er en beskrivelse af det, der foregår på korset. Troskab og sandhed mødes, retfærdighed og fred kysser hinanden. Det hele finder sin kulmination i det, Jesus han gør som en tjener for os, og i det, han giver sit liv for os. Større kærlighed har ingen end den at sætte sit liv til for sine venner.
Og det kan mange sige, at vi er villige til at gøre. Men han gjorde det. Og han gik ikke bare i den første død, men i den anden død, fortabelsens mørke. Han ville gå fortabt, for at du og jeg kunne få evigt liv. Derfor siger han sådan her til sine disciple i Johannes evangelie kapitel 15. I er mine venner, hvis I gør, hvad jeg påbyder jer. Jeg kalder jer ikke længere tjenere, for tjeneren ved ikke, hvad hans herre gør. Jeg kalder jer venner, for alt, hvad jeg har hørt af min far, har jeg gjort kendt for jer. Det er ikke jer, der har udvalgt mig, men mig, der har udvalgt jer, og sat jer til at gå ud og bære frugt og blive ved med at bære frugt, så faren kan give jer hvad som helst, I beder om i mit navn. Dette byder jeg jer, at I skal elske hinanden. Han har jo elsket os, så lad os elske hinanden. Hvordan beskriver Paulus det her? Det er det sidste eksempel, jeg vil bruge. Paulus, han sidder. Flere af sine breve skriver han jo fra fængsel. Og han skriver sådan her til menigheden i Filippi. Det er en af de breve, som han nok skriver fra fængslet. I skal have det sind over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være lige med Gud, men gav afkald på det. Tog en tjenerskikkelse på og blev menneskelig. Det er der ingen andre, der ville gøre. Giv afkald på det hele. For at du og jeg kan blive frelst. Hold fast den kærlighed. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydig ind til døden. Ja, døden på et kors. Og fordi han gjorde det, så bliver næste del af historien også mulig. Det slutter nemlig ikke der. Jesus er vores tjener, og fordi han blev lydig ind til døden og gav sit liv for dig og mig, da han så opstår af graven, så fortsætter Paulus med det her. Derfor har Gud højt ophævet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Men jeg vil ikke bede dig om at tage imod Jesus som Herre i dit liv, før du tager imod ham som den tjener, der gav sit liv på Golgata for dig og mig. Vil du det? Lad os bede sammen. Kære far i himlen, tak fordi du sendte din søn til den her verden i første omgang som tjener, som et lydigt lam, der gav sit liv for vores skyld, så at vi kan få tilgivelse og evigt liv. Vi må vente på den dag, hvor du gør alting nyt. I mellemtiden, der kan vi glæde os over at have dig som vores frelser og herre i vores liv, hvis vi ønsker det. Tak fordi du altid hører os, når vi beder i Jesu navn. Amen.